Så er vi kommet til sidste destination på vores Pisano Road-tur. Hvor den vej? Vandfald. Inden vi kører tilbage mod farmen. Så nu skal vi finde det. Det er altså flot det her. Det kan Thailand også byde på. Thailand kan godt byde på flotte ting her i naturen. Det er altså... Det er okay at stå heroppe. Jeg er lidt bange. Jeg er lige lidt langt ned. Men flot natur i Thailand. Og kommer lidt op jævne her. Vi er mellem Loy og Pisan Road på et vandfald. Der er utallige af vandfald her i det her område. Nu har vi altså fundet det her vandfald her. Og lige i øjeblikket, der er jo ikke rigtig noget. Der er ikke så meget vand, fordi at regnsæsonen ikke er startet endnu. Men så kan vi gå lidt rundt herude i det. Ellers vil der jo normalt også være vand her, som man kan se. Ud over det hele, og det vil vælte ud over her. Så ja, så det er nok rigtig flot, når der er rigtig meget vand, men det er også meget sjovt at være rundt på det her. Det kan man jo så ikke, når der er vand. Så, sådan det. Hvad er det her så? Det er bygningen, som er kong. Gammel kong. Han boede til... Ham der er død, eller hvad? Ham der lige er død? Ja, han kan godt lide til at komme her så meget. Når han tager pause, hårdt arbejde. Og der, hvor han kan godt lide til at sidde og kigge ud. Nu sidder han her. Og alle tre her omkring, gør ham selv. Har han selv plantet træerne? Ja. Så det er den gamle konge, der har plantet de her træer her. Ja. Og så har han siddet derinde og drukket kaffe og thai-whisky og nyde udsigten ud over. Det her er kvinde. Kvinde eller kvinde. Det er det. Vi har ikke badetøj med. Nej, alle de andre tager bare. Nu, vi har bad. For vi har badetøj med. Ind i bilen. Det er faktisk rigtigt. Det er virkelig dejligt her. Skønt. Skøn natur. Dejlig luft. Koldt vand. Det er sgu skønt her. Der kan man godt bruge en hel dag, men det kan vi desværre ikke, fordi vi skal ramme et natmarked i aften, så vi skal mod farmen nu. Men en anden god gang, så kan vi køre tilbage hertil. Hvad siger I til det? Det var godt, vi lige fik et vandfald med på vejen her i vores Pisano Rock-tur. Mm. Så det var
Det var simpelthen sidste stop på vores Pizza Row tur her. Så går vi tilbage, så skal vi tilbage til farmen nu i 2 timers kørsel, 1 time og 40 minutters kørsel herfra. Og så skal vi i gang med at lave fisk klar til natmarkedet. Ja, skal vi lave den fisk? Så skal jeg lave den fisk for alvor. Slå dem ihjel, tag indvold ud af dem, snit dem og marinere dem. Jeg kan næsten ikke vente. Det bliver fedt.